Nej, det kan man nok ikke så godt. Jeg tror, det er svært at fornemme det på de her billeder her, men det er altså ret meget sne. Og jeg er 61. Nå, hvor går sneen til i den her driven så? Der er jeg. Så høj er snedriven. Så er jeg. Yes. Og jeg er 61. Ja, jeg er ret høj snedriver her. Ja. Den højeste kommer herover. Ja, den er højere end mig. Den her. Ja. Den er på højde med mig. Ja, Den er 69. det er det faktisk. Prøv at se, far. Ja, der er lige en bil der pakker godt ind. Det må man nok sige. Det er rigtig god sne til at trække penslen med. Ja. Hvis ikke man kan se det, så kan jeg fortælle jer, at vi har sneen piskende lige ind i ansigtet. Jeg kan bare ikke mærke noget, fordi jeg har skiftballer på. Ja, det er rigtig smart. Ja. Der er en gammel snebold fra sidst vi havde sne. Nu har vi fået et frisk lag ud over det hele. Det var jo nok. Lige derovre kan man lige se også toppen af velkommen til Kirkeby-skiltet. Ja. Og campingvogns- og campingpladsskiltet, det er væk. Der er bare ikke noget stadig se. Ja, her skulle der faktisk være asfalt, men der er snebolde og en mand. Altså. Jeg ved, at der er Krammergårdsvej, den er ikke god. Der har kørt en randgar over igennem nu her for et øjeblik siden, men vi kan lige gå dernede, men så kan man lige se. Der kommer alligevel ikke nogen biler forløb. Hvis du går i forvejen, så kan man bedre se tingene i foran, eller i forhold til nogen. Tabte du lige kælken? Prøv at række hånden ud, sådan lige der, hvor der snevolden går til i højden. Ja. Sådan, så man lige kan fornemme, hvor højt den er. Den går hertil. Ja. Og her er altså kun et spor her. Hvad? Ja, her er kun et spor, siger jeg. Over på den anden side, der er der bare sne i samme højde, lige så langt man overhovedet kan kigge. Så der er meget sne, der skal flyttes, før der kan køre biler her. Ja, nu kommer vi til det høje stykke. Der er meget sne her. Øj.